122 lys, så mange noget verdens ældste kvinde at få i sin lagkage. Og hvis du vil stå den rekord, så er det helt i orden at være lidt stresset. Alderdommen er udskudt. Med teknologi og lægevidenskab reparerer vi kroppen som aldrig før. Og vi lever længere og længere. Man kan sådan på en måde sige, at oktober, november, december er gratis hver år. Men hvad sker der i vores celler, når vi ældes? Orme, mus, ja endda mennesker, der ældes ekstremt hurtigt, giver os svar. De kan lære os noget om den normale aldringsproces. Stress holder de her celler unge. Og piller, der efterligner stressfænomenet, vil få stor effekt. They can both reverse aging and also prevent aging. Jeg har en god nyhed. Vi har fået mere tid til cafélivet, for 30'erne er blevet de nye 20'ere. Og på trods af advarsler om for meget røg, for meget alkohol, fedt, sukker osv., så lever vi jo faktisk længere og længere. Og nu er der endda noget, der tyder på, at vores stressede hverdag, den kan være med til at holde os unge. Og Kåre Christensen, du er leder af Dansk Center for Aldringsforskning. Og i løbet af de sidste 100 år, der er vores gennemsnitlige levealder øget med 30 år. Kan det blive ved? Ja, der er ikke noget, der tyder på, at det er ved at gå i stå i hvert fald. Det har jo været en forrygende udvikling med det, vi har haft gang i de sidste 100 år, hvor det er omkring de her 3 måneder per år, det går fremad. Så man kan sådan på en måde sige, at oktober, november, december er gratis hver år. Nu når vi taler om alder, så taler vi jo om, hvor gammel man er. Men du kigger også på alder på en anden måde. Ja, altså man har i mange år prøvet at finde det, man kunne kalde en biologisk markør for, hvor gammel man var. Og vi har kigget meget i molekylerne og forskellige organer osv. for at prøve at finde det. Men her i de senere år har vi faktisk fundet ud af, at det er bare at kigge på folk sådan helt overordnet, for eksempel på et fotografi, så siger det faktisk en del om deres aldringsprocesser. Det vi har kunne vise, det er, at det faktisk er noget farligere at se et år ældre ud, end at være et år ældre. Og nu skal det lige præcis handle om udseende. Vi skal møde en aldersforsker, som forsker i sjældne sygdomme, hvor folk de ældes hurtigt. Det kan vi fortælle noget om vores almindelige aldringsproces. Forskeren hedder Tina Stevnsner, og vi mødte hende på Oldetopia, som er en udstilling om aldring. De her mennesker ældes ekstremt hurtigt. Så der findes en bred vifte af forskellige førtidige aldringssyndromer, og det, der karakteriserer dem alle sammen, er, at man ser nogle sygdomme og nogle træk, som man normalt ser hos personer med høj alder, dem ser man i en meget tidligere alder. Kvinden her er 48. Hun har Werners syndrom. De her patienter, de får gråt hår, rynket hud. De begynder at få nogle af de sygdomme, man typisk ser i forbindelse med aldring, nemlig kræft og grå stær, og man mister hørelsen og andre karakteristika ved aldring. Pigen her har sygdommen progeria. Hun bliver næppe 20. Grunden til, at vi er meget interesserede i at forstå noget mere omkring de her førtidige aldringssyndromer, som jo altså er meget sjældne, men de kan lære os noget om den normale aldringsproces også. Og det, man har fundet ud af, det er, at for hver enkelt af de her syndromer, der er det et helt specifikt gen, som er defekt hos denne her patient, og som så giver anledning til, at de ældes i en meget ung alder. Så vi prøver altså at forstå det her helt specifikke gen, og de ting, genet det skal sørge for, der foregår. Vores DNA er delt ind i områder, også kaldet gener. Generne gemmer opskrifterne på kroppens proteiner. Er der fejl i generne, kommer der fejl i proteinerne, og nogle af de proteinfejl kan føre til aldring. Tina Stevnsner arbejder på at forstå hvorfor. Vi ældes jo på forskellig vis, men vi bliver alle sammen gamle på et tidspunkt. Og man har en teori om, at grunden til, at vi bliver gamle, det er, at vores celler efterhånden fungerer dårligere og dårligere. Dermed begynder vores organer også at sige fra og fungere dårligere. Og dermed hele kroppen bliver så altså ældre og dårligere fungerende. Cellerne i kroppen skades dagligt af forurening, sollys,
radioaktiv stråling, cigaretrøg, ja endda ilt og meget andet. Det kan lave fejl i generne. Normalt har cellerne reparations- og vedligeholdelsesmekanismer, som rydder op og reparerer DNA-fejlene. Men hvorfor ældes vi så? Man har en teori om, at cellerne ældes, fordi at vores arvemateriale ophober nogle forskellige skader, som gennem livet bliver flere og flere. Når vi ældes, så sker det altså, fordi der er flere fejl, end kroppen kan nå at rydde op i. Skaderne hober sig op, og cellen, vævet, ja hele organismen fungerer dårligere og dårligere. Det kan man studere i forsøgsdyr. Mange forskellige organismer har fælles træk omkring aldring, som kan lære os noget om, hvordan aldring foregår hos mennesker. Forskerne bruger rundorme og noget så almindeligt som gær. De er begge meget primitive organismer, men mange af deres molekylære biologiske processer er magen til menneskets. Et af de dyr, som desuden er meget brugt, er musene. De har en meget kortere levetid, end mennesker har, og derfor er det selvfølgelig en fordel, når vi gerne vil kigge på hele aldringsprocessen. Fordelen med mus er også, at der kan man gå ind og slukke for et specifikt gen, og så finde ud af, hvad sker der med musens aldring, hvis man slukker for det her specifikke gen. Det vil sige, at man kan fx gå ind og slukke for et af de gener, vi ved, der giver førtidig aldring hos mennesker, og så kan vi studere processerne nærmere inde i musen, selvfølgelig også uden på musen. Blandt andet kan vi lave nogle biokemiske test på de forskellige organer inde i musen. Og her er blandt andet hjernen ret interessant, fordi vi ser forskellige aldersforandringer hos mennesker i forbindelse med hjernen. Og vi ser nogle degenerative sygdomme som Alzheimer og Parkinson. Og der kan vi godt lære meget om det ved at kigge på hjernen i mus. Hvis vi får løst nogle af de her gåder, som vi arbejder med i laboratoriet i øjeblikket, vil det forhåbentligvis kunne føre til, at man kan komme til nogle forslag om en ændret livsstil måske, som kan gøre, at man har en bedre alderdom med færre skavanker og færre sygdomme. Man kan også forestille sig, at man kan nå til at kunne foreslå forskellige typer af forebyggende eller helbredende medicin, som kan gå ind og påvirke de her processer, som altså ikke fungerer så godt, når vi bliver ældre. Og endelig kan man selvfølgelig også godt i yderste konsekvens forestille sig, at man kan gå ind og lave en form for genterapi, hvor man kan gå ind og ændre eller udskifte gener, som ikke har en prognose for at give en god alderdom. Genterapi er en behandlingsform, hvor man bruger gener som lægemiddel. Tanken er, at man erstatter genfejl og mindre heldige gener med raske og bedre gener. Hvis man slipper af med nogle af de her alderdomsassocierede sygdomme, vil det selvfølgelig nok kunne bidrage til et længere liv. Så for at slippe af med de aldersrelaterede sygdomme, taler vi altså om ændret livsstil, om medicinering og ultimativt måske om genterapi. Men så har vi måske også den livsforlænger, vi så længe har drømt om, og så også har været masser af historier om. Se for eksempel et klip fra Jagten på blodorkidéen. Our research indicates the presence of a chemical in Perennia immortalis that can significantly prolong cellular life. I can't support this. Does that mean what I think it means? Are we talking about a pharmaceutical equivalent to the fountain of youth? Exactly. Men ungdom på pilleformen, er det overhovedet sandsynligt? Tanken er faktisk ikke helt så fjern i Aarhus, hvor det endda har vist sig, at stress kan være sundt. Suresh Ratan holder celler unge. Det gør han ved at stresse dem. We expose human cells to small doses of stress. And when you expose them to stress, cells increase their own defense mechanisms to counteract the stress. They take it as a challenge. And then that increase in defense mechanisms overshoots, that it has extra effects, and you get lots of beneficial effects out of it.
Cellerne stresses, og som forsvar sætter de turbo på vedligeholdelses- og reparationsmekanismerne. Når faren eller stressmomentet er drevet over, kører kroppen stadig i højt gear, og det nyder organismen godt af. Det er som en forårsrengøring, hvor der bliver ryddet op i de gamle bunker. Det betyder, at nogle af DNA-skaderne fjernes, så de ikke hober sig op. Når cellerne stresses, så ældes de langsommere. Men hvad er stress egentlig? Well, there are at least four major categories of stress. It can be mental stress by activities of the brain. It can be nutritional stress by components in the food. It can be physiological stress by physical activity like exercise or temperature variations. And it can be biological stress when infections and virus infection or bacterial infection comes in the picture. 2 gange om ugen får celleprøverne her et varmechok på en time, fra 37 grader til 41. Det lyder ikke meget, men tænk på, hvordan det føles, når du har feber. Lange, udstrakte og tætpakket, sådan ser de unge celler ud. Når de ældes naturligt, ændrer de form, og der bliver færre af dem. Men når vi kigger på de celler, der stresses jævnligt, ser vi, at cellerne bevarer formen, og kun få går til grunden. Cellerne holder sig altså yngre. De her celler har samme alder, men på grund af stresspåvirkningerne holder cellerne til venstre sig yngre. Resultatet er ikke til at tage fejl af. Og når vi kigger i mikroskopet, ser vi også, at sår heler bedre, og nye blodkar dannes hurtigere. So there is a whole range of beneficial effects which are important in the context of aging. Det er ikke kun i laboratoriet, man ser fænomenet. Atombomberne over Hiroshima og Nagasaki er ekstreme tilfælde. Atombomberne slog mange ihjel, men paradoksalt nok har de også haft gavnlig effekt for nogen. En gruppe japanere langt væk fra bombernes centrum blev kun bestrålet ganske lidt. Den lave dosis var ikke giftig for dem. Til gengæld har bestrålingen skruet op for deres forsvarsmekanismer, og de er bedre i stand til at undgå kræft og andre sygdomme. Men det er en yderst hårfin balance. Det handler om dosis. No two human beings become old in exactly the same way. And the best metaphor for that is actually this period of autumn. Like, there's such a variety of colors because leaves and plants are aging at different rates. But that also highlights a very important question when we want to find something as anti-aging or interventions. Because no two individuals are old in the same way. We cannot have the same solution for everybody. But science will answer these questions when we do enough research. Det handler altså om at stresse kroppen lige akkurat tilpas. Det kan for eksempel være fysisk aktivitet eller gymnastik for hjernen. Men der er en genvej. Der findes nemlig naturlige stoffer, der efterligner den gavnlige stresseffekt. Hormetin is a new term which I have put forward to explain the beneficial effects of a lot of natural and synthetic compounds which work through hormetic pathway, which means that they actually cause a little bit of stress in the cell and you get benefits out of it. We already know a lot of natural hormetins, for example, ginger or garlic and resveratrol in red wine and curcumin. These are natural hormetins. We will also have synthetic hormetins in the next 2 or 3 years perhaps. But in future, we think that we can make a combination of natural hormetins and synthetic hormetins into multi-hormetin pills. Something similar to in old time multivitamin pill, but these will be multi-hormetin pills, which will have special effect on special parts of the body. So these multi-hormetin pills will be the future.
Multihormetinpiller, der efterligner stressfænomenet, er altså på vej. Og de kan forsinke aldringsprocesserne, ja ligefrem spole tiden tilbage. Hormetins have two kinds of functions. They can both reverse aging and also prevent aging. Like in the reversion part, it is 10% reversion of aging. If I am 50 years old, then biologically perhaps I can be made to around 45. But then in prevention, what is going to happen to my body in the next 10 years, it will take 20 years to reach the same kind of damage. So it has slowed down aging in a big way. As a result, the individual lifespan and the quality of lifespan will be tremendously improved. Medicin og miljø vil forlænge vores liv, og i kampen om det lange liv vil vi også udvikle nye teknologier. The future of hormetin and all anti-aging intervention will lead to basically development of new technologies of monitoring the health status of an individual on a day-to-day basis. That if, for example, if there is a little machine fixed in the toilet even, which takes the urine sample and can tell me what is my health status in terms of vitamin levels, hormetin levels, antioxidants and other biological markers, and it can then suggest me what I should take on that particular day or for that week, that will really be a revolution in anti-aging interventions, because we will be able to regulate our own lifestyle and lifespan as a result. Der findes altså allerede masser af de her naturlige hormetiner, som Suresh han kalder dem. Og inden længe så får vi dem også lavet syntetisk. Så kan det være, at man kan få sig en lille pille i stedet for et glas rødvin. Det er nok ikke så mange af os, der ønsker. Men i hvert fald så skulle de her hormetiner altså give os et længere liv. Så Kåre, hvis jeg nu propper med de her multihormetiner, har jeg så mulighed for at komme ud over de her 122 år? Det er omdiskuteret, hvor stor virkningen er, men hvis det er i hvert fald ikke nogen sådan fribillet til overhalingsbanen. Altså man har lov at håbe, og det er godt at afprøve det, og jeg synes også, det kan være et fint ekstra bidrag til den her positive udvikling, vi er i. Jeg vil hellere sige, at det, vi har, den udvikling, vi har været i gang med de sidste mange år, går rigtig godt, og vi lægger 3 måneder til i livslængde rekord om året, så så vi er på ret spor, og den udvikling, vi er i gang med, virker. Og jeg tror, at man skal koncentrere sig om det, frem for at kigge efter én ting, der kan forandre det hele. Men vi bliver i hvert fald ældre og ældre. Og alligevel så er der jo nogen, der vil sige, jeg vil altså ikke holde op med at ryge eller drikke bare den årsag, fordi de sidste år, de er alligevel sygdomspræget. Hvad siger du til sådan en holdning? Jamen, det er ikke rigtigt, fordi tallene tyder på, at det er gode år, vi lægger til livet. Altså forstået på den måde, det er år, hvor vi har god funktionsevne, og hvor vi siger, at vi har et godt helbred, når vi bliver spurgt om det. Altså det er et lidt kompliceret billede med, at man faktisk lever med sygdom i længere tid. Men hvis man ser, hvad folk kan, og hvordan de synes, de har det, så går det bedre og bedre. Men det hænger sammen på den måde, at vi får diagnostiseret vores sygdom tidligere, så bliver man behandlet og undgår en række af konsekvenserne, og derfor har en god funktionsevne og et godt helbred, selvom man tager noget medicin. Og så er der jo altså også lige teknologien. Og allerede i 2002, der så forsiden af Science sådan her ud. Der er rigtig mange dele, som vi kan skifte ud allerede nu i den menneskelige krop. Og det er faktisk med til at holde os både sunde og i live. Men vi kan endnu ikke undgå kroppens aldringstegn. Når vi bliver ældre, bliver vores syn dårligere. Lungefunktionen aftager. Og hørelsen nedsættes. Og vi får blandt andet sidegigt og åreforkalkning. Men med lægevidenskaben og teknologien kan og gør vi noget ved kroppens aldringstegn. Vi får nye hofter, også selvom vi er 90. Grå stær behandles med kunstige linser. Det foregår ved lokalbedøvelse. Og elektronisk mekanik, som nanopumpen her, kan indopereres i kroppen og minutiøst dosere medicin. Det her er en kunstig hjerteklap. Den er lavet af et metalgitter og blodkar fra en ko. En lang slange med en lille ballon og den kunstige hjerteklap udenpå, og så er vi klar.
Gennem et lille snit i lysken føres hjerteklappen gennem blodåren og op til hjertet. Ved hjælp af væske udvides ballonen og dermed hjerteklappen. Slangen fjernes. Indgrebet er færdig. Ingen åben brystkasse. Ingen indlæggelse på intensiv. Ingen måned lang sygemelding. Kun et lille snit i lysken. Og i fremtiden kan vi skifte mere af kroppen ud. Blandt andet med væv fra embryonale stamceller. Embryonale stamceller er celler, der kan udvikles til alle kroppens forskellige typer af celler. Og stamceller kan være med til at producere nyt væv, som for eksempel det amerikanske rottehjerte her. Det giver håb om, at man på sigt kan lave organreservedele til mennesker. Kortteknologien kan vi altså se hjælpe os godt på vej. Og så er der selvfølgelig også en sundere livsstil, bedre miljø osv. Men der er jo altså også noget, der hedder arv. Og hvordan afgør man, hvor stor en rolle det spiller? Ja, det er faktisk temmelig vanskeligt, fordi vi ved godt, at folk ligner hinanden inden for familier. Men er det fordi, de deler livsvilkår, eller er det fordi, de deler gener, eller opskriften til sovsen, eller hvad det måtte være? Det er meget vanskeligt at finde ud af. Men der er vi i den heldige situation på Syddansk Universitet i Odense, at vi har det danske tvillingeregister, som har oplysninger om tvillinger helt tilbage til 1870 og frem til i dag. Tilsammen er det mere end 100.000 tvillinger. Og der kan vi gennem alle de aldringsstudier, vi har lavet gennem mange årtier ved Syddansk Universitet, studere både livslængde og aldringsprocessen hos både enæggede tvillinger og toæggede tvillinger. Og det er jo naturens sådan gave til den her forskning, det er jo, at nogle gange så bliver der født individer, der er genetisk ens. Altså det er sådan genetisk set det samme individ to gange. Og så kan vi følge deres aldringsproces og så sammenligne dem med toæggede tvillinger. Og det kan så adskille de her ting, så vi kan beregne, hvor meget generne betyder. Og hvor meget betyder det så? Ja, for livslængde kan vi se, at det betyder, at omkring en fjerdedel af forskellene i, hvor længe vi lever, kan vi tilskrive genetiske faktorer. Og hvordan vi fungerer, når vi kommer op i årene, det ser ud til at være sådan nogenlunde en 50-50 ting mellem de gener, vi har med os fra vores forældre, og så det, vi er udsat for i miljøet og tilfældigheder. Så det kan helt sikkert godt betale sig at vælge sine forældre med en vis omhu. Det kan der, og det er rigtig meget, der faktisk ligger i vores egne hænder. Og vi ved det jo egentlig godt, når vi kigger på spisesedler som denne her for eksempel, eller når vi ser på diverse nyhedsindslag. Manglen på motion er i dag direkte årsag til, at sådan cirka hver femte dansker dør for tidligt. Spis sundt og grønt. Mindst 6 om dagen. De er os, der motionerer 4 timer om ugen, lever 7 år længere end dem, der ikke motionerer. Velhavende og veluddannede har sundere hjerte og lever længere. Stilhed er blevet en eftertragtet handelsvare. Stilhed kan nemlig forlænge vores liv. De rige og veluddannede lever både længere og bedre. I aften skal det først og fremmest handle om dem her og om, hvor skadelige de egentlig er. Er du en af dem, der gerne vil skøde smøgerne, droppe fedtet, motionere noget mere eller helt taget bare få et bedre liv, ja, så skal du simpelthen følge med i aften. Kåre, vi ved det jo egentlig godt, at vi burde følge alle de her råd. Men hvor mange år kan det reelt give os? Altså hvis nu man gør alt det, som ens mor sagde, man skulle, og lade være at ryge og ikke blive overvægtig og få noget motion og alle de andre ting, vi godt ved, vi bør gøre, så batter det altså faktisk til noget. Så hvis man lægger alt det sammen, så er det bedste bud lige pt, at det koster en 14 år cirka. Og der er rygning altså den store synder i det her med omkring 10 år, hvis man er stor ryger. Så der er altså noget at hente på at gøre, som mor siger. Men man kunne også vælge den lette løsning og så sige, at de er jo kommet langt, de har studeret generne osv. Kunne man ikke bare vente og se, om ikke der kommer en løsning der? Altså, det kunne man godt, men det tror jeg ikke er særlig fornuftigt, fordi at det er rigtigt, der er sket store gennembrud i indsigten i de molekylære mekanismer, og det giver også store håb for fremtiden. Men lige nu er der ikke noget, der er i nærheden af og kan hamle op med 14 år. Nej. Og 14 år, det er jo altså rigtig meget, men det er jo også sådan, at mere vil have mere. Så hvad med evigt liv, for eksempel? Vi skal en tur tilbage til Aarhus, hvor Suresh han har lavet et tankeeksperiment. Han har forsøgt at sætte evigt liv på formel. Well, my formula for eternal life is
E eternal life equals G times M times C square. Now, G means that we need to have genes redesigned. We need proper genes which can make us live forever, which can be done not now, but maybe in the future. Then we need to improve upon milieu, the environment in which genes work, which is our lifestyle, our inside environment, outside environment, our psychology. A lot of things are involved in that. That's much more complicated to control, but perhaps we will find things in future, even things like chromatins and other, which will control the milieu part of the genes. So genes and milieu can be controlled, but we still cannot live forever because third factor, which is a very important factor in biology, that is chance. And this is not just a random thing. Chance means, according to quantum physics, that in complex systems especially, nothing can be accurate all the time, 100% of accuracy, which means sooner or later things will go wrong with G and M. So even if you have these as perfect, this will come in and you cannot live forever. What we can live is a long and healthy life, but not eternal life. Kåre, evigt liv, det bliver det altså ikke til. Og den ældste kvinde, hun nåede at blive 122 år. Hvor gamle tror du egentlig vi mennesker i teorien, vi kan blive? Det er der ingen, der kan sige. Altså det vi kan sige, det er, at det er gået godt fremad indtil nu. Og der er gode chancer for, at den her rekord bliver slået i vores livstid. Det vil jeg tro, der er chancer for. Jeg tror ikke på sådan nogle kvantespring og evigt liv og sådan noget. Det er måske også godt nok, fordi som Woody Allen sagde, at evigt liv, det er kedeligt, især hen mod slutningen. Nu er vi i hvert fald blevet en halv time ældre. Og så håber vi bare, at vi samtidig har stresset jeres hjerner nok til, at den halv time, den er blevet udlignet. På vores hjemmeside kan I blogge med Suresh, og der kan I også læse mere om alle hormetinerne. Og hjemmesiden finder du på adressen dr.dk/videnom. Næste uge er emnet kunstig befrugtning og evolution.